Hvor er vi henne nu? Ja, så er det netop nævnerne, fordi faktisk så sidder vi her på det sted, hvor selveste Ernesto Hemingway næsten indtog sine daglige uskidt. Hvilket kan ses som skiltet og hvor var han. Tak skal du have. Vi siger farvel fra La Bonita. Det er også for fedt. Modsætning til dig. Du synes ikke, jeg er for fedt.
fundet ord, men altså, skal vi ikke have snart. Ja, det har du ikke. Du er en flaske. Ja, det er jo det, skal vi ikke have snart. En flaske rom. Det er muligt, det er instrumentet. Ej, mad, og du er simpelthen lidt svin, fordi du tager Victor nu. Sæt dig ned. Du vil ikke have din hat på, ikke? Jo, jeg vil gerne min hat på. Okay, så min hat er kompromisset til... Den har tre fugle. Min hat, den har tre fugle, og tre fugle har min hat. Baby. Fugle har en rådning på sangen til i dag. Hvem er der ryger hende? Thomas, jeg sidder og tænker noget mere. Thomas, din navn, du skal sidde og ryge herinde. Det kan jeg stikke. Det er ikke en rygerbus. Det er ikke en rygerbus. Ud, Thomas! Så rykker vi gerne til en boykot. Skal der klappes? Det er jo ikke, vi gerne vil synes, at
Kan vi så få en forklaring her? Hvad sker der? Kan vi få en forklaring? På dem der? De er rimelig stærke. Altså. Ja, den der firkant der inde i midten, ikke? Den vender du derhen mod det, du gerne vil have, skal være skarpt, ikke? Og så trykker du halv ned. Og den der, de har sådan nogle dejlige gule striber på sig hen over ryggen. Det er for, at de bedre skal falde et med diskoteket der. De er på diskotek om aftenen, så det er enormt laver. Jeg tror, jeg er lidt glad for at røre ved. I hvert fald skylder sådan noget giftigt spyt ud. Den lammer egentlig 8 dage. Nu gør jeg, at de har spyt på mig. Nogle musikalske lammer. Det kommer ikke noget af. Det er bare virkelig fartfuldt, det her. Men man skal selv skaffe sig sin fartfuld. Det er rigtig meget mok. Og så er det lammer, der er flyvende. Så holder den godt fast dernede, hva'? Så knækker den midt over, så får den lige sin blodspud. Thank you.
fortsætter han, eller han færdig? Hvem er han ude, der var så rundt? Er du ikke med i vandet, Jan? Jo. Er det koldt? Ja. Det er koldt. Ja. Det er det, vi har taget ud for. Vandet. Skal vi i vandet? Ja. Hvad er du, Jesper? Ja, Dennis. Så er jeg med her. Hvem har taget badebolden med i dag? Vi skal se, om vi kan finde en eller anden citron. Hvor fanden er de henne? De er derude. Ja, så ser vi mount på vandski. Her med en, jeg tror det bliver en lille ekstra, ja, og det var en preussisk nedfaldsvinkel, ja, det var det. Ja, tilbage til studiet. Ja, vi går så nu over til næste finalist, ja, så vi vides. En Mads Pagebær, tror jeg. Er det bjerg, eller er det bjerg? Lad os lige se. Jo, jeg tror det. Og har han sin egen styr? Nej, han har ikke sin egen styr. Og næste finalist er... Ser. Ja. Lidt stiv i søjlerne måske, men en udmærket teknik. Han får her bakset en udmærket teknik sammen, tror jeg. Han laver ligesom et ekstra fald for at klare bølgerne. Ja, udmærket. Han har stadigvæk den der fine teknik med en meget plastik knæ og en klar. Det var ligesom et forsøg. Ja, og det var en neo-angelsaksisk styrtdykkert. Og han har en fin stil slutning. Og den her neo-angelsaksisk styrtdykkert, det var fordi, der var en, der kom i vejen for ham. Det kan man lige. Rik snæver!
Henrik Slæber, hvad vil de sige om finalisten Mads Pagsbjerg? Jeg synes, han er meget fin og god stil, han kører på og derude over. Jeg synes, hans fodteknik især er virkelig god at se på. Hans fodteknik? Og hans rundlysbevægelser, det er også helt fint. Hvordan? Ja, der er sådan lidt vristsving her. Upsa! Ah! Ja, ja. Og er det noget, som er specielt for Roskilde folk? Vi er lidt irriteret over hans styling. Hans frisyr er ikke helt i orden. Hans frisyr er ikke helt i orden? Nej, det synes vi ikke. Men, tak her på studiet. Krænket af denne personage, som smed sig ind foran. Hvad siger de? Vil de kræve en omtur i den her finale runde? Nej, jeg tror, der er nogen, der prøver at tage konkurrencen op, hvis de prøver at kigge derude af. Så det er måske ikke tage konkurrencen op. Jeg ser Bjarne Tanning er på vej til at... Nå, men de blev forstyrret i deres neo-angelsaksiske styrtdrypper. Er de meget ked af denne? Nej, bestemt ikke. Nej, de er jo rigtig meget fart på ude siden, så... Okay, fint. Vi stiller tilbage til båden. Så har vi vist kontakt igen. Det her Ole Kuf, nej, han er igen startproblemer. Der er vist noget galt med der må være tekniske vanskeligheder, for det kan jo ikke være. Han har øget de sidste mange. Og vi prøver igen, og ja, jeg tror, at den er ved at være der. Ja, nej. Og vi prøver igen, og ja, jeg tror, at den er ved at være der. Ja, nej. Som overværer denne seance, denne finale. Hvad siger de til dette sceneri? Det ser sgu godt ud. Synes Ole klarer den fint. Han klarer den fint. Ja. Men han har haft nogle tekniske vanskeligheder her. Han står på vanskelig, ligesom han spiller person. Ja, jeg tror ikke, at vi behøver ud det nærmere. Ja, vi vender tilbage til finalen, og... Nej. Endnu en gang ikke. Hvad har I at sige til denne Oles... Ole Kofreds tur? Har de en udtalelse? Ja, nu må sige, at det ser godt ud. Men der er lidt mange bølger. Der er lidt mange bølger? Der er lidt mange bølger, og for en begynder, der vil det nok være lidt for svært. Det vil sige, at han... Der, de er givet godt ud. Det er en dyr svømmetur, han får sig. Okay. Og så får han styrketræning. Han får styrketræning, simpelthen. Og de er ved at få massage efter deres lange tur. Jeg har ikke nogen kommentarer lige nu. Ingen kommentarer. Rød og og vi ser en forbipasserende. Undskyld her. Har de overværet den finale i vandskiling? Han vil ikke kommentere. Vi stiller videre. Og vi ser denne Ole Kofod prøve igen. Nej. Det bliver vist ikke rigtigt til noget ved denne Ole Kofod. Kom tilbage til finalen i vandskiling. Og vi ser... Ja. Nu tror jeg stadig ikke, der sker noget. Nu hiver de viskene ind. Jeg tror, de har kastet det hvide håndklæde i ringen, simpelthen. Eller i havet, eller om man så må sige. Jeg tror ikke, det bliver så noget med denne Ole Gris Kofod. Det er nok ærgerligt, at han må nok anse jer for diskvalificeret i denne finale turnering. Det var langt selv denne gang. Stiller over til studiet. Et eller andet i Cairo, København. Havana. Kuba.